Velkommen til MyChoice, et forskningsprojekt fra Institut for Psykologi på Syddansk Universitet. MyChoice er et online psykologisk forløb, som er udviklet til at behandle angst og depression blandt personer med iskemisk hjertesygdom. At MyChoice er online betyder, at du vil skulle arbejde med en række behandlingstrin på vores online behandlingsplatform. Forløbet varer 6-12 uger, alt afhængigt af dine ønsker og behov. Forløbet er med andre ord skræddersyet, og hver uge modtager du et nyt behandlingstrin, du skal arbejde med. Et behandlingstrin består af information, som skal læses, og øvelser, du vil skulle arbejde med. Igennem arbejdet med behandlingstrinene vil du tilegne dig psykologiske redskaber, som du vil skulle bruge i din hverdag. Nogle af de behandlingstrin, du kan komme til at arbejde med, er f.eks. hjælp til en bedre søvn, mindre stress, problemer i sociale relationer, at styrke dit selvværd og mange flere. Når du er færdig med et behandlingstrin, vil du enten have en samtale med din terapeut over telefon eller video, eller modtage skriftlig feedback fra din terapeut. Terapeuten er psykolog eller en særligt trænet kandidatstuderende i psykologi. Når forløbet starter, skal du udfylde en række spørgeskemaer, der er udvalgt til at hjælpe dig og din terapeut med at sammensætte det forløb, som passer til dine ønsker og behov. Her følger nu en kort introduktion til, hvordan et trin ser ud på vores behandlingsplatform. Et trin vil altid starte med en introduktionsside, der beskriver dets tema og fokuspunkter, som vil blive gennemgået den kommende uge. Skriftlige øvelser i behandlingen kan bestå af spørgsmål med en række svarmuligheder, iblandt hvilke du kan vælge et eller flere svar, afhængigt af den enkelte øvelse. Skriftlige øvelser kan også bestå af fritekstbesvarelser, hvor du selv bestemmer, hvad du ønsker at svare. Udover skriftlige øvelser er der også lyd- og videoøvelser, du vil skulle arbejde med. Et behandlingstrin vil altid blive afsluttet med en opsamlingsside, som beskriver de vigtigste læringspointer. Derudover skal du også besvare et spørgeskema på 10 spørgsmål, som din terapeut bruger til at følge din udvikling. Til sidst får du mulighed for at gennemgå alle dine besvarelser, før du sender dit arbejde ind til din terapeut, som vil gennemgå det. Vi håber, at denne video har hjulpet dig med at få en fornemmelse af, hvad MyChoice går ud på, så du kan tage stilling til, hvorvidt du ønsker at deltage i forskningsprojektet. Hvis du har spørgsmål, så spørg endelig din sygeplejerske, eller læs den medfølgende flyer. Takker du ja til at modtage MyChoice-forløbet, vil du modtage et opkald fra den behandlingsansvarlige psykolog Robert Am. Sammen vil I afdække, om MyChoice er det rigtige tilbud for dig.